mange af disse gamle skeletter og moselis, de er blevet fundet for over 100 år siden. Og de er blevet håndteret og berørt af arkæologer og museumsteknikere den ene gang efter den anden. Disse folk har ikke tænkt over, at når de ikke havde plastikhandsker på, men rørte ved genstandene, knoglerne, huden med deres egne fingre, så afsatte de deres egen DNA-spor. På den måde har de i nogle tilfælde forurenet de originale museumsgenstande, sådan at hvis man tager prøver af overfladen eller af håret for eksempel, så risikerer man at få DNA-analyser ikke af museumsgenstanden, men af den arkæolog eller museumstekniker, der har flyttet rundt på dem eller været med til at udgrave dem. Hvordan håndterer I den problematik? Et af de største problemer ved at arbejde med fossil DNA, som du siger, det er simpelthen kontaminering med DNA. Vi ved jo alle sammen fra kriminalfilm og så videre i dag, at bare man har rørt ved en coladåse eller en cigaret eller andet, så kan man fælde en gerningsmand på det. Så vi afsætter vores DNA-spor over det hele tiden. Og som du siger, knogler, som har ligget på museum i 100 år og blevet gramset på af utallige arkæologer, det kan være et stort problem. Vi gør selvfølgelig, hvad vi kan i vores laboratorier for ikke at gøre skaden værre. Altså, vi har arbejdet under meget sterile forhold, og så når vi får en knogle ind, eller hvad det nu er for en prøve, vi arbejder med, vi renser den ned først. Det vil sige, at vi har nogle metoder til at fjerne overfladen på knoglen, for vi må alt andet lige gå ud fra, at det er overfladen i knoglestrukturen, hvor den værste forurening sidder. Vi fjerner det med rent mekanisk, så man sliber det af. Og så kan vi tilsætte noget klorin. Det er meget hurtigt til at ødelægge DNA, klorin. Det er sådan en afvejning med, at man skal også passe på ikke at ødelægge det autentiske DNA, som vi er interesseret i. Sidst men ikke mindst, så har vi nogle rent analytisk, når vi kommer lidt mere ned i downstream, altså når vi har genereret en masse data og sidder og kigger på det, så rent bioinformatisk analytisk har vi måder at kigge på, at bærer det her, det er nogle karakteristika, som det burde, hvis det var så gammelt, som det skulle være. Og det vil sige, hvis jeg har noget DNA, der er 4.000 år gammelt, så skal det for det første være meget korte stykker. Nu er der ikke noget, jeg kan generere 600 baseparer eller nogle meget lange DNA-fragmenter, fordi DNA går i stykker gennem tiden, og det holder sig ikke. Vi kan ikke. Så hvis jeg i min DNA-profil ser nogle meget lange DNA-fragmenter, så kan man næsten gå ud fra, at det er for det moderne kontaminering. Ancient DNA har en anden type skader. Der sker nogle enkelte udskiftninger af nogle af baseparerne, nukleotiderne, som det hedder, og det sker gennem tid. Ren og skær kemisk proces. En måde, DNA'et går i stykker på. Det modsvarer en lille smule lidt det der mutationer, som der kan ske rent evolutionært. Det her er bare ikke mutationer, for det sker i dødt væv. Så det er ikke noget, der bliver givet videre i den forstand. Og det sker også på nogle særlige områder i DNA'et. Der er sådan nogle hotspots for, hvor de her udskiftninger sker. Så den type ting kigger vi også efter, når vi sidder og analyserer på det. Og hvis det DNA, vi har, ikke har de her karakteristika, så vil vi nok i mange tilfælde sige, jamen, så tror vi ikke på det. Og så smider vi det væk, og så prøver vi en gang mere. Er der nogle steder i et skelet, jeg tænker selv på muligheden for at man kunne trække tænder ud på sådan en kæbe fra et skelet, og dermed komme ned i hullet, hvor tanden har siddet, hvor der i hvert fald ikke er nogen, der har rørt med en tand med fingrene før. Er det noget, I kan bruge? Er der andre steder i skelettet, hvor I kan være sikre på, at det ikke er forurenet? Altså man kan aldrig være helt sikker, for DNA kan simpelthen trænge ind med væske, med sved, eller hvis nogle gange er knoglerne blevet vasket og sådan nogle ting, og så kan DNA-spor leve helt ind i kernen af de funderer ind simpelthen. Men tænder er noget af det, jeg selv arbejder meget med, for det vi gør med tænderne, det er, at tanden er et meget hårdt materiale, og sidder i emaljen og beskytter. Emaljen kan der ikke trække særlig meget ind igennem, kan man sige. Så en tand ud, så gør jeg gerne det, at jeg skærer tanden over på midten, og så udborer jeg ligesom det, der hedder dentinen inde i kernen af tanden. Og det må vi alt andet lige formode er ret rent. Så hvis man kan komme afsted med det, så er det vi foretrækker at gøre. Ja. Så med de teknikker, I nu har udviklet, som du lige har fortalt om, så kan de være nogen trygge ved, at de resultater, I når frem, og de konklusioner, I drager, at de er pålidelige.
Altså i forhold til kontaminering i hvert fald, ja. Altså videnskab er jo sådan en sjov størrelse, hvor man aldrig opnår en eller anden sandhed, men man kommer et skridt tættere på den måske. Og nogle gange laver man nogle fejltagelser, og nogle gange så viser man, at man har ret, ikke? Men jeg vil da sige, at vi gør, hvad vi kan selvfølgelig for ikke at overfortolke resultaterne og for at holde dem videnskabeligt lødigt, når nu vi har nogle interessante opdagelser. Og kontaminering er det helt store problemer. Der har været mange, hele ancient DNA-feltet, det jeg arbejder indenfor, det havde man der ved at hænge sig selv tilbage i starten af 2000'erne, for der blev udgivet en masse studier på det tidspunkt med, at nu kunne man få DNA ud af dinosaurknogler, og nu kunne man få DNA ud af ældgamle insekter fundet i ravklumper og den her slags ting. Hele sådan Jurassic Park-scenariet. Og det viste sig sidenhen, at det selvfølgelig var kontaminering, at det var menneske-DNA. Og derfor er der nu opstillet nogle meget strenge kriterier for, hvordan man bør arbejde med de her slags ting. Og hvis ikke man har gjort det, så kan man simpelthen ikke få publiceret sine ting efterfølgende. Der sidder nogle strenge dommerpaneler og kigger på, om man lever op til alle de krav, som vi arbejder under. Og det er selvfølgelig ekstra problematisk, når man arbejder med mennesker, som jeg gør i øjeblikket, fordi jeg kan jo ikke nødvendigvis se forskel på mit DNA som moderne dansker, eller så en tollundmand, som er nogle tusind år gammel. Særligt nemt i hvert fald. Noget andet er, hvis jeg arbejder med morfugle, som jeg gjorde i New Zealand, der er det meget nemmere at spotte kontaminering, fordi en fugle-DNA er meget forskellig fra menneske-DNA. Så der er filterprocessen efterfølgende rent analytisk er noget nemmere, må man sige.